Der er så mange, der t-poser herude. Ham her, han har det i hvert fald ikke godt. Så kører vi så, Abbe. Jeg kører ordentligt. Varm af. Også mig. Der var tre. Kør ordentligt. Nej, heller ikke. Det er sgu da en skovl. Er det en skovl, jeg ser? Ja, det kan jeg se. Silo! Hej. Gider du godt lige stoppe? Nej, det gik jo meget godt. Sådan. Jeg er død. ja. Ja, det. Ud med dig. Sådan, det klarer du meget godt. Det kan vi da godt lege. Hvor skal vi hen? Jeg bortfører dig. Tig stille. Ja. Nå. Det kan jeg se. Skal du med? Kram af. Godt så. Det var ikke mig. Lidt af her. Jeg kommer. Han stod i vejen. Der er vand. Bare lige se om bilen den kunne svømme. Jeg kører godt. Nå, Jesus, jeg kan se dig. Kan du så opføre dig ordentligt? Jo. Ups. Den gik ind foran. Goddag. Den skulle vi ikke bruge mere. Oh Jesus, jeg hjælper. Oh shit. Okay, for helvede. Wow, shit. Jeg hjælper. Hallo, flyv ordentligt. Au, for helvede. Hjælp. Au. Du kan blive et bjørn over! Nej. Nej, den har vi.
Åh, shit, din bjørn. Bjørn. Åh, shit, au. Ja, der er traktordraf. Kør ordentligt. Kør ordentligt. Kør ordentligt. Kør ordentligt. Du har 20 sekunder. Oh shit. Ups. Sådan, så var vi der. Det nåede du snildt. Den spasser helt ud. Wow. Shit. Har du brug for en hånd eller hvad? Kom ind med dig. Nå! Ja. Ja, jeg blev lige op der. Ikke mere. Hvor er han død? Hvad fanden? Det var sgu da ikke meningen. Godnat. Wow. Jeg tror, jeg nej, nu kommer du her. Kan du så stoppe med at løbe? Hallo? Nu synes jeg altså godt nok lige, du skal lade være. Bitch. Wow, wow, wow. Wow, det gør det da ikke nemmere at køre så. Oh Jesus, wow. Goddag, farvel. Oh shit. Så er vi sgu på vejen igen. Wow, wow. Jesus Christ. Okay, vi var der. Au, ja. Der holder den fandme også godt. Så er jeg sat med køn. Det ligner, det er nøgen. Jeg er ikke nøgen. Jamen, jeg kommer nu. Ja. Jeg er ikke nøgen. Hvorfor er du nøgen? Jeg er ikke nøgen. Jeg er stadig ikke nøgen. But there is one problem. Don't keep a map of the caches here. Det er ikke fair. Det er sgu da ikke fair. Jeg spawnede ind, og så faldt jeg, og så døde jeg. Hvorfor er du nøgen? Jeg er ikke nøgen. Du flyver bare rundt. Opfør dig ordentligt, mand. Jeg er ikke nøgen. Jo, jeg er en hund. Jeg er ikke nøgen. Hjælp mig! Igen nu! Hvad fanden har du gang i? For satan. Au, for helvede. Okay, godnat. Bitch, bitch. Så hvor skal den der helikopter hen? Godt lov. Godt lov. Yes! Vi skal derop, Søren. Hen til den gul. Jeg kan ikke love dig, at jeg kører ordentligt. Der var tre. Kom hen til den gule, siger du. Det var hen til den gule. Ja, au. Det var hen til den gule. I dag. Mit navn er Hugo. I dag spiller vi Far Cry 5 Evil. Mit navn er Jacob. Er dit navn Jacob? Jeg hedder Torkild. Jeg skulle have spørgsmål. Hvad
Hvad fanden kalder de dig for spasser? Nej, det er fandme da ikke så godt. Aha. jeg åbner lige her bag i, så vi kan redde dem. Sådan. Au, for helvede. Hold op med det. Løb dig. Sådan, det er også noget, jeg gør det på. Det brænder! Hvad fanden har du lavet? Jeg vender mig rundt i 2 sekunder. Wow! Bilen lever! Ah, nej! Hold! Oh! Det skal den gøre. Sådan. Vi skulle hente bilen, siger du. Jeg er ikke nogen. Godt lavet. Nej, han blinker. Han nåede der mit våben. Det døde du ikke af. Der er så mange, der t-poser herude. Ham her, han har det i hvert fald ikke godt. Han t-poser. Jeg har den bare rundt. Hold on. Truck. Can you help me out?